Jeg ville ønske, at du havde flere bumser i ansigtet. Særligt i panden. Jeg ville ønske, at du havde flere bumser i panden, og at de formede sig med de... Hvis jeg havde et ønske, var, at dine tanker blev til bumser, der formede sig som bogstaver i punktskrift hen over panden på dig. Jeg skal til at lære punktskrift. Så i tider, hvor vi ikke kommunikerer så godt, vil jeg både kunne kærtegne din hud og læse dine tanker. Bumser opstår, når talkirtler bliver tilstoppet og betændte. Jeg blander smør, olivenolie, Nutella og mayonnaise. Smør dit fjæs med det og fortæller dig, at det er en ansigtsmaske. Lad det sidde natten over. Jeg skal nok vaske lagnerne, hvis du har vendt dig, og skylle dit ansigt og tørre det med et varmt, fugtigt håndklæde, så jeg kan læse de nye bumser, der er opstået. Forhåbentlig om, hvad du drømte i nat, som du har glemt, eller hvad du tænkte på lige inden du faldt i søvn, da du tav, eller præcis hvad der skal til for at gøre dig glad. Jeg kan ikke punktskrift endnu, men jeg har lært ordet elske på dit sprog, i håb om at kunne genkende det som det første. Hvert bogstav på punktskrift det er placeret med 6 prikker, som 6'eren på en terning, sådan 2 bred gange 3 høj. L, det er hele den venstre side. O, det er den øverste venstre, midterste højre, nederste venstre. V, det er et L af en eller anden årsag, og E, det er så øverste venstre, midterste højre. Hvis nu jeg bliver lidt for hårdhændet i det, jeg fører mine fingre frem over dit ansigt. Måske fordi lige har genkendt mit ene ord, kan det være, at jeg kommer til at presse lidt for hårdt på de betændte røde buler, og de vil eksplodere med gullig pus ud over mine fingre. Så vil jeg lægge dem rene og smage på dine tanker, der presser sig ud gennem skrovlemag, ud gennem kransskylden, kan din huden, og til sidst sidder klistret på mine negle. Og jeg vil kysse dine tomme krater i panden i håbet om, at de igen vil fyldes med nye bogstaver. Jeg har gemt dine skincare-produkter. Den der creme, den der gel, den der stenroller, du bruger i et forsøg på at presse tankerne på tilbage og kolde dem væk. Jeg har gemt det hele. Jeg vil bare gerne kommunikere med dig.